Jeg er i gang med Technicolor Tote Bag fra Petit Knit, og jeg er nu færdig med selve tasken og skal til at påbegynde de her hanke, vi skal lave. Jeg er ved omgangens start, og her på den første omgang, så skal vi have lukket nogle masker af. Så først så vil jeg lige strikke det antal masker, der står i opskriften i vævestrik her. Og det var den sidste her. Nu skal vi til at lukke masker af, og hvis du ikke har prøvet at lukke masker af midt i dit arbejde før, så vil jeg altså lige bruge lidt tid på at fortælle om, hvordan man tæller. Fordi når vi skal lukke masker af, så skal vi først strikke 2 masker, og jeg strikker bare i vævestrik, ligesom vi hele tiden har gjort. Strikker 2, og så begynder jeg først at tælle nu her, når vi lukker af. Så nu lukker jeg 1 maske af, strikker en maske mere i vævestrik, og den skal bare løst af med garnet foran arbejdet. Og så lukker jeg en til maske af, så nu har jeg så lukket 2 af. Strikker en maske. 3. Strikker en maske. 4. Strikker en maske. 5. Og så lukker jeg den sidste af her. Og nu skal jeg strikke et antal masker. Når vi skal tælle det antal masker, vi skal strikke videre, så skal vi altså huske at tælle denne her med, som sidder herover. Vi lukkede masken ud over, så har jeg altså allerede strikket 1 maske, og tæller bare videre her. 2, 3, 4. Og så strikker jeg videre hen til, hvor jeg skal lukke de næste af, og hen til omgangens start. Jeg er tilbage ved omgangens start her, og jeg har lukket masker af i begge sider, så nu skal vi altså hen og have slået masker op til de her hanke. Så nu vil jeg bare strikke hen til her, hvor jeg har lukket af, og i den forbindelse, så vil jeg lige finde en længere rundpind, fordi vi skal altså til at have en del flere masker på pinden. Nu er jeg henne ved de aflukkede masker her, så nu skal jeg til at slå nogle nye masker op. Og til det der skal jeg altså bruge tilsvarende garn, som det jeg strikker med. Jeg skal altså bruge 2 camel og 1 brun. Og nu ved jeg ikke, hvad du sidder med af garn. Men hvis du ikke sidder med nogen ledige nøgler, så kan du finde dit garnnøgle, og så finde enden herinde, og bruge den ende til at slå op med. Og hvis du sidder med ledige nøgler, så tager du selvfølgelig bare fat i det. Jeg sad med et ledigt nøgle camel, hvor jeg bare har taget både indenfra og udefra, så jeg fik 2 tråde. Og så tager jeg altså fat i det her nye garn, og lige sådan holder fast på det, og det garn jeg strikker med her, og så tager jeg bare fat, ligesom når jeg skal slå masker op, sådan her, og så begynder jeg altså bare at slå masker op, både med det garn jeg har sat til, og det arbejdende garn. Nu er jeg færdig med at slå masker op her, og så skal jeg altså have fat i den pind her, der sidder i min taske herover og strikke videre her. Hvis du lægger det her fra dig nu, og lige går ud og laver en kop kaffe, inden du strikker videre herover, så tjek lige, at det ikke er blevet snoet i mellemtiden. Nu har jeg haft fat i min pind hele tiden, så ved jeg, at det ikke er snoet, men hvis du får lagt det fra dig, så tjek lige, at du ikke har fået det snoet. Men jeg tager fat i det arbejdende garn, altså det garn, jeg hele tiden har strikket med, som er den bagerste her hos mig. Og så fortsætter jeg bare i vævestrik og slår masker op herover også. Og kommer tilbage til omgangens start, og så er det altså bare rundt over alle de her masker. Og det her garn, som jeg har brugt til at slå op med, det bryder jeg bare her og sætter det til igen herover. Skal jeg se, hvad jeg er nået til? Jeg er nået til en ret her.